har vi Forsberg på et, og specielt i Light 45 bliver den rigtig spændende, hvor der er et par stykker, der ligger lige omkring de 100, blandt andet den danske Black Power. Men nu er det Superstock Grænsen, der ligger ud her ved trækket i Brande, og det er Red Bull på et eller andet med Peter Clark. Så skal vi lige have laseropmåleren med op på enden af banen. Alle trækninger vi mål med laser, der betaler startmål, når sleden står ved startstedet. Og så betaler slutmål, når sleden står stille. Derfor er det så afgørende, hvor præcis sleden står, fordi den aktuelle trækning er i mål. Ja. Og Ingeren, Mister, Peter Clark og Red Fever. Der var ganske han var i hvert fald over at vide 5 grej, så umiddelbart kan trækket ikke bruges til noget, vi kan